får lyst til at se gule blommer. Det er næsten sådan smør, sådan noget strandskaller, østerskald. Men den har helt klart det her meget, meget saltet øh, saltede mineralske hej derude. Altså, øhm, sommeren går på held. Lige om lidt af det er august. Vi har haft top dårligt vejr i Danmark i hvert fald, ikke? og resten af Europa har haft det på den modsatte måde. Det er så, hvad det er. Heldigvis har vi god vin, og øhm, august måned i Premiumklubben er denne her fætter. Og altså, jeg glæder mig, fordi jeg har ikke smagt den her QV før. Producenten kender vi rigtig, rigtig godt. Ikke? Det er Roger Brown, eller som øh, han hedder i folkemunden hernede i kælderen, Roger Brun, øhm, som jo har været i mange helt fra starten hernede. Det er hans øh, Cuvee Désir, som er en gange 2015. Det er en Grand Cru AI. 70% Pinot Noir og 30% Chardonnay. Chardonnayen har ligget på små egetræsfade, Pinot Noir'en på tank. Og altså, øhm, så kan jeg fortælle jer, at Philip, som jo er øh, ham, der laver vinen for Roger Brand nu, øh, som faktisk personificerer det her øh, hus, han øh, advarer om not to drink in actresses boots, og best before your funerals. Så det bliver jo spændende at smage det, inden vores begravelse. Det bliver august måned. Vi ses.